Når du modtager Interrail-kortet med posten, så tjek lige om dine personlige oplysninger er rigtige. Det er dem, der står heroppe. Er de det, så skal du ikke gøre mere ved kortet, end at tage det med på din rejse. Skriv aldrig noget på forhånd om din tur i Interrail-kortet. Du skal første gang du sætter dig ind i et tog udfylde nogle ting på kortet. Bemærk, at din første rejse meget vel kan være med DSB's regionaltog, med S-tog eller et Arriva-tog, altså inden du møder gruppen, du rejser sammen med. Det heroppe, det er selve billetten, som er klipset ind øverst i omslaget. Forsøg ikke at tage den væk fra omslaget. Billetten rummer et antal rejsedage, som i det her tilfælde altså er 4 rejsedage. Nu er det den første rejsedag, og så skriver du sådan. Så vi skriver her, der skriver vi så 27/08. Denne rejsedag, den gælder nu hele dagen og inklusiv et nattog. Hvis omslaget her også har sådan et felt med, at om det nu er noget med et passkår, så kan du sætte et kryds her. Det vil mange omslag, vi får, har ikke det spørgsmål. Det giver ikke rigtig god mening. Man kan ikke kombinere en fysisk billet med en app. Så sådan er det. Hvis vi skal rejse i dag, altså den 27/8, så skal vi så skrive 27/08 her. Så det er så outbound journey. Og så er vi klar til at gå ned i det her store felt med den konkrete rejse. Tidspunktet, der står her, nu skriver vi for eksempel den 27/8. Tidspunktet er jo det tidspunkt, hvor toget er planlagt til at afgå. Det kan være 07/21, og det kan så være fra København til Hamburg. Og det foregår med tog. Det gælder om at få udfyldt hver linje med en gren af rejsen. Altså, du sætter dig altså i det nye tog, du skal med, og så udfylder du den gren af rejsen, du netop er startet på. Billetkontrollen skal se hele dit Interrail-pas udfoldet, og nogle gange så vil billetkontrollen sætte et fint stempel nede heroppe i selve billetten, og også ud for den gren af rejsen, som billetkontrollen finder sted på. Billetkontrollen kan også godt bede om at se dit pas, så det ikke beviser, at du er ejeren af Interrail-kortet. Der vil ikke være noget behov for at rette i noget som helst. Skulle din rejse undervejs blive ændret, jamen så sidder du jo i et nyt tog på et tidspunkt, og så udfylder du igen med en ny gren af rejsen. I nattoget, der vil konduktøren kigge ret overfladisk på dit Interrail-kort, og tager kun selve reservationen, altså i kupéen med sig ud af kupéen. Når du så rejser en anden dag, og det kunne jo så være den følgende dag, det er så 28/8, og det kan være, at det så er 28/8 hernede, og så kan det være, at det er 09/36, og det kunne så være fra Basel til Interlaken. Sådan. Og med tog.
jamen, så er det jo altså, det er vigtigt, at når dagen er ny, og du har en ny rejse, altså har den her nye rejsedag, så skal du altså have husket at have udfyldt selve billetten, og ikke kun udfyldt rejsegrenen hernede. Det er jo altså en rutine, du kommer ind i, at få udfyldt de her elementer af rejsegrene, men det er altså ikke nok, når vi er startet på en ny dag. Når du så kommer og skal hjem den sidste dag, jamen så vil det se godt ud, hvis du udfylder inbound journey, og det kunne jo så være, hvad ved jeg, anden i 9. Og så har vi så en inbound journey og nogle rejser hernede, som passer til du er på vej hjem den anden i 9. Og på den måde, så er det ikke svært at bruge sådan et Interrail-kort. Man vender sig til det. Altid have kuglepennen fremme, Interrail-kortet fremme. Det må godt foldes en gang, men ikke husk nu, at du vil passe godt på Interrail-kortet. Det er dog trods alt dit rejsedokument.